Let's go. Fedt. Jamen, velkommen til, Benjamin, og velkommen til den her episode af Marketing Snak, hvor vi skal tale om noget, som langt de fleste virksomheder efterhånden jo er berørt af. Det er noget med ChatGPT, noget med AI. Hvad må man ud fra et juridisk perspektiv? Hvordan håndterer man lige persondata, hvis man arbejder med det? Hvad må man uploade? Hvad må man ikke? Hvem ejer hvad? Og så videre. Og vi har siddet der før, Benjamin, men kan du ikke lige ganske kort sætte lige ord på, hvem du er, og hvorfor det er, at du sidder her i dag? Jo, sagtens. Jamen, super Christian, jeg har glædet mig til i dag. Det er jo vores anden episode, og der kommer flere hundrede, håber jeg. Vi arbejder på det. Der er i hvert fald masser af emner at tage fat i. Helt kort, så er jeg jurist, min egen lille virksomhed, hvor jeg rådgiver primært virksomheder inden for erhvervsjura. Og der kommer jo også en masse spørgsmål om AI, og hvad må man ikke. Og der er kommet en AI-lovgivning i Europa, selvom vi i Europa nærmest ikke har fokus på selv at udvikle noget AI, så kommer der en lovgivning først. Og det tror jeg, det siger meget om, ja, hvordan vi håndterer AI og tilgår det i Europa. Så det er meget spændende. Men jeg glæder mig i hvert fald til at gå lidt mere i dybden og give dem, der ser med, noget praktisk med, som de kan bruge i deres hverdag med det her arbejde med AI. Så ja. Det bliver super. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal hoppe ud i det. Man kan sige, at jeg møder det også i min hverdag. Jeg holder super mange workshops om markedsføring på sociale medier og alt muligt, men også rigtig mange omkring AI, og især de her sprogmodeller, altså ChatGPT og så videre. Og der møder jeg jo også de her spørgsmål omkring jura hver eneste gang. Jeg har et slide med omkring det, men jeg starter altid med at undskylde mig selv med at sige, at jeg er ikke jurist, så jeg kan ikke svare på ret meget, og så er det jo så nemt at glide af på det. Men jeg synes alligevel, at det er vigtigt at have med, fordi at det gang på gang viser sig, når jeg holder workshops ude i virksomheder, at man jo faktisk måske allerede er kommet til lige at uploade nogle dokumenter med noget persondata i, eller en eller anden kontrakt, eller måske lige har taget en tekst et eller andet sted fra. Og der melder sig de samme spørgsmål stort set hver evig eneste gang. Så jeg synes, det er super relevant, og jeg er rigtig glad for at have dig med her. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ud i det. Lad os gøre det. Yes. Og man kan sige, vi kan jo starte med noget, som vi nok måske alle sammen allerede har gjort. Hvis jeg nu kopierer en tekst fra ChatGPT, og jeg beder den om at omskrive den, det kunne være en tekst fra et konkurrerende website, eller en artikel, som jeg gerne vil arbejde videre med. Er det så egentlig lovligt, eller er der noget ophavsret, jeg bryder? Hvor går grænsen for det? Ja, altså immateriel ret, som er det område, der regulerer, hvad kan man sige, det her spørgsmål, det er meget komplekst, så det bliver helt overordnet, og ikke sådan juridisk rådgivningsformat fra min side, fordi så vil de her podcast være flere timer lange. Ja, det skal vi ikke ud i. Nej, det skal vi så overhovedet ikke ud i. Og der er jo den her ophavsretslovgivning, som er det, der regulerer det, og i princippet, så må man godt tage nogle tekster fra andre steder, kopiere dem og bearbejde dem. Det handler bare om, at man bearbejder dem tilstrækkeligt, så de mister, hvad kan man sige, sin karakter fra det oprindelige, så man ikke kan henføre det til den gamle tekst. Det er sådan helt overordnet og forsimplet. Udgangspunktet det er dog, at man ikke må stjæle nogen tekster overhovedet, men man kan bearbejde den så meget, at den mister sin oprindelige karakter, og så vil det i princippet være okay. Det er hovedreglen. Ja. Okay, men det synes jeg jo faktisk er ret fint, og noget af det, jeg godt kan lide, som jeg i hvert fald en gang imellem bliver mødt af, det er, at der er en vis logik forbundet med tingene, fordi man kan sige, at AI bearbejder en tekst, den opfinder ikke noget som sådan, den omskriver det for mig og bearbejder det og kommer med en ny version, kan man sige. Og det, jeg hører dig sige, det er, at den skal så lægge sig langt væk fra det originale, at jeg ikke umiddelbart kan koble det til det originale. Og det synes jeg jo egentlig ikke er anderledes end det, vi har gjort, dengang vi bare var mennesker og skrev tekster selv, fordi selvfølgelig har jeg også kigget på tekster i forskellige kontekst og bearbejdet dem videre. Det kan være annoncetekster eller blogpost eller andet. Jeg har læst en artikel, som er super spændende. Den bruger jeg som baggrundsviden. Jeg låner lidt, jeg omskriver, formulerer ting på en anden måde. Det er jo sådan set før.
Så det, jeg hører dig sige, det er, at det er der sådan set ikke noget nyt under solen i forhold til, bare fordi vi begyndte at bruge AI. Nej, det er der ikke. Altså, det står fast, og det har det gjort længe. Det overordnede er, at en tekst bliver betragtet som et værk, juridisk set. Det skal bare være så selvstændigt, efter det bliver bearbejdet, at man ikke kan genkende det oprindelige. Ja. Og det er det, hvad kan man sige, seerne, lytterne kan tage med herfra. Så hellere på meget omskrivning end for let. For ellers så bliver det plagiat, og så vil man kunne rejse et krav, den der ligesom er ophavsmanden til det. Ja. Jamen selvfølgelig, det synes jeg egentlig, igen, det er forbundet med en vis form for logik, og det kan jeg egentlig meget godt lide, at man kan tilgå det på den måde med en god portion almindelig sund fornuft. Så er der en anden ting, som jeg også tit bliver spurgt om, som jeg selvfølgelig bare vil servere direkte videre til dig. Hvem ejer det, som ChatGPT skriver? Er det mig, eller er det OpenAI? Og altså jeg kan jo som eksempel sige, lad os sige, at jeg beder ChatGPT om at skrive en artikel eller et oplæg, altså bearbejde et eller andet for mig, hvor jeg sparer frem og tilbage med dem. Må jeg så bruge det frit, eller har ChatGPT eller OpenAI, som jo har lavet ChatGPT, har de så nogle rettigheder i forhold til det? Der kan man begynde at sige, jeg har lavet en smule forberedelse til i dag. Jeg har været inde og læse deres vilkår, og der skriver de jo deres servicevilkår, som de kalder den, at brugeren af ChatGPT beholder rettighederne til både det, de lægger ind, altså input, og det, der kommer ud, outputtet. Og der kan man frit anvende det kommercielt, som de skriver. Og man kan sige helt grundlæggende, uden at gå for meget detaljer, så er det de vilkår, der gælder mellem brugeren og ChatGPT. Det er lidt ligesom en kontrakt mellem os, for eksempel, hvis vi havde et samarbejde, eller du var min kunde, eller omvendt. Så det er det overordnede. Okay. At man beholder brugsretten, altså man ejer det, efter man har brugt det. Og så siger du faktisk noget der, som det bliver så et lille tillægsspørgsmål, fordi det er også noget, jeg bliver spurgt om tit. Der kan jo nogle gange godt være forskel på, hvad man må i en privat kontekst og i en kommerciel kontekst. Men nu hørte jeg lige sige, at det faktisk er sådan, at de tekster, jeg bearbejder, dem må jeg gerne bruge kommercielt også. Der er ikke nogen form for licensering i det, eller noget andet, jeg skal forholde mig til. Nej, altså det er der ikke, og det samme det gælder også for private. Nu nævnte jeg det bare lige kommercielt, fordi jeg tænker, at det er virksomhedsejere, der primært lytter med her, men det gælder også privat. Problemet er, at det her output, det er svært at beskytte, uden at man kan sige, at der følger nogle rettigheder med fra ChatGPT, fordi der skal være et kreativt menneskeligt altså input, det man kommer ind, for man selv får en beskyttelse, altså brugeren. Og det er sådan en gråzone. Det er meget længere praksis diskussion, som vi slet ikke skal ind i. Men ja. Fedt. Yes. Jamen altså, interessant. Og så kommer der en af dem, som er sådan lidt mere, som jeg må sige, godt kan være sådan super bekymrende, og det er jo, eller måske er det ikke, det er så det, du skal hjælpe mig med at afklare nu, men man kan sige, at det er omkring persondata. Hvis jeg nu sidder i en virksomhed, jeg har set det før, jeg har holdt åbne workshops, hvor det er folk fra alle mulige virksomheder, som er med, enten online eller fysisk, men jeg har også været ude i virksomheder og sidde og hjælpe dem. Og der vil jeg lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke er stødt på nogen, der muligvis lige er kommet til at uploade nogle, det kunne være ansøgninger for eksempel, eller hvad ved jeg, hvor der jo typisk er noget navn, adresse, telefonnummer, der er endda også nogle gange et CPR-nummer, der følger med. Det kan man så diskutere, hvorfor det bliver sendt med, men det er så en anden ting. Hvad gør man i det tilfælde der? Hvor er skillelinjen imellem det her, hvis jeg nu siger, at det ville være genialt at tage alle de her, måske, hvad ved jeg, 50-100 ansøgninger, uploade dem, og så bede en AI, måske om at bygge sin egen GPT, om at screene de her ansøgninger for at finde dem, som er mest relevante, altså en eller anden form for, hvad skal vi sige, første screening. Men hvor går grænsen i forhold til det? Hvad må man ikke? Det, der er vigtigt her til at starte med, lige at lægge fundamentet for, det er jo personoplysninger, navne, adresser osv., som der er på de her ansøgere. Det er det, dem, der modtager ansøgningerne, er dataansvarlige for.
og hvordan de behandler det. Og som udgangspunkt, der vil jeg aldrig anbefale nogen af mine klienter, eller hvis der er nogen, der spørger om det, overhovedet at uploade personoplysninger i nogen former for AI, sprogmodeller, hvad det overhovedet er, fordi man kan ikke vide sig sikker på behandlingen. Og så er det sjovt, hvis du går ind og læser vilkårene igen på ChatGPT. Hvis du har den gratis version, så er der ikke nogen databehandleraftaler. Det har man pligt til at indgå, hvis man videregiver oplysningerne til en andens behandling. Hvis det giver mening. Ja, Altså, hvis du får en ansøger ind, så er du dataansvarlig for ansøgerens data, og hvis du så smider det ind i ChatGPT, så laver din behandling af dataen, og så skal man have en aftale, der fastlægger blandt andet ansvarsfordelingen mellem dig og ChatGPT. Ja. Så det er ikke, fordi man ikke må, men det er højst sandsynligt ikke i overensstemmelse med GDPR, så jeg vil aldrig anbefale det. Jeg vil stærkt fraråde det. Men tag lige den en gang til. Du siger, at hvis jeg har gratisversionen af ChatGPT, så er der ikke nogen databehandleraftale indgået. Det er i hvert fald det, de skriver derinde. Og jeg Okay. tænker, det er, man betaler dem ikke for noget. Det vil sige, man får heller ikke så meget. Nej. Det er sådan, jeg ser det. Men betyder det så i realiteten, at det de egentlig også siger, det er, at de gerne må bruge det materiale? Er det det, de siger? Altså, de må godt behandle det, fordi de bliver ikke dataansvarlige, når der ikke er en databehandleraftale. Så vil det i princippet være ulovligt efter GDPR for dig, hvis du havde ansøgerdata, som du lagde ind. Og så er det dit ansvar, dig der bliver ansvarlig. Og det er ChatGPT uvedkommende, fordi de har ikke valgt, at du giver dem det data. Nej, okay. Yes, ja. Og hvad så hvis jeg indgår en aftale, eller hvis jeg i ansøgningsprocessen simpelthen skriver, at den ansøgning, du fremsender, den bliver behandlet og opbevaret på, hvad ved jeg, Google Drive, en Dropbox, eller hvad man nu ellers bruger, og så bliver den altså også lige screenet en gang igennem ChatGPT. Kan man gøre det på den måde? Så skal man henvise til sin privatlivspolitik, som beskriver, at ChatGPT gør de her ting, at man bruger det. Okay. Og det er stadig lidt på kanten igen, fordi man ikke helt... Og det er igen det tekniske, og det ved du mere om, end jeg gør. Man kan ikke helt fastlægge, hvordan ChatGPT, altså OpenAI, bagved det, de skriver i deres servicevilkår, behandler de oplysninger. Så jeg vil aldrig anbefale at lægge nogle personoplysninger derind. Anonymisere dem, og så lægge dem derind. Okay. Og der findes anonymiseringsværktøjer, som er lovlige. Så start med dem. Okay, så man kunne godt tage, hvad ved jeg, 50 ansøgninger, og så få dem anonymiseret på en relativt nem måde, for derefter at behandle dem som anonym data. Og hvad gør man så? Så giver man dem en eller anden form for nummerering, en eller anden journalisering, så man kan koble de to ting efterfølgende. Ja, præcis. Og det virker rimelig byrdefuldt, og det er det nok også i forhold til bare lige hurtigt at kopiere dem ind. Og så kommer vi tilbage til sidste optagelse, vi lavede. Er der overhovedet nogle konsekvenser ved ikke at overholde det her? Så skal man jo gå tilbage og høre den, ikke? Ja, det må man jo så gøre, hvis man er interesseret i at balancere på kanten alligevel, så kan man lige finde ud af, hvad er konsekvensen så egentlig af det. Det har du fuldstændig ret i. Okay, men jeg har jo egentlig stadigvæk lige lyst til at bare lige holde lidt fast i det der med at uploade dokumenter, fordi som jeg forstår det, og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, for nu sidder jeg rent faktisk over for en jurist her, men som jeg forstår det, så skal jeg jo faktisk også, altså når vi har haft slået stillinger op hos os, så får vi jo også ansøgninger ind selvfølgelig, og de skal jo slettes efter en eller anden periode, når jeg ikke længere mener, at det er relevant for den proces, som vi er i gang med. Kan man ikke lukke diskussionen der, og så sige, at hvordan har du tænkt dig at slette dokumenter fra GDPR, eller ikke fra GDPR, fra ChatGPT, eller hvilket som helst sprogmodel, du nu bruger. Fordi som jeg forstår det, så skal jeg slette det, når det ikke længere er relevant for mig at have i min virksomhed. Og jeg har brugt ChatGPT ekstremt meget. Jeg har ikke fundet slet-knappen endnu. Så kan man lukke den der? Jeg ved faktisk ikke, om man kan bede ChatGPT om at slette alt data. Det burde man. Det kan jeg lige undersøge næste gang. Fordi jeg tænker, vi skal dele den her op i to, fordi det bliver omfattende, men jeg kan godt lige prøve at svare lynhurtigt.
og det vil nok være noget ala, at igen, du er stadig dataansvarlig, så det er i sidste ende dit ansvar, eller den der dataansvarlig, at sikre, at de her data de bliver slettet. Og hvis man ikke kan dokumentere, at de er blevet slettet, så er man ikke i overensstemmelse med GDPR. Og det tror jeg nærmest er praktisk umuligt at dokumentere med OpenAI, om de reelt er blevet slettet, eller de ligger i deres system på en eller anden måde. Ja. Og igen, tilbage, jeg vil aldrig anbefale at lægge personoplysninger ind. Bare lad være med det. Det kan sagtens undgås. Det tager bare lidt ekstra arbejde. Ja. Ja. Jamen altså, fair nok. Jeg synes, det giver god mening, og vi har jo sagt fra starten, at de her marketingsnak og episoder, de var lige omkring 15 minutter, og vi har forberedt en lang række spørgsmål til i dag. I hvert fald flere, end vi har nået for nu. Men der er gået 15 minutter, Benjamin, og det betyder, at jeg helt koldt og kontant lukker marketingsnak ned for i dag. Og så tænker jeg, at vi fortsætter i næste episode med at snakke videre om ChatGPT og AI og de andre sprogmodeller, der findes. Og der er faktisk et enkelt spørgsmål, som jeg i hvert fald kommer til at stille dig i næste episode, som vi ikke lige fik, som vi egentlig ikke har talt om, men det er i forhold til det her med, hvem der ejer indholdet. Og jeg glemte at spørge dig, hvad nu, hvis det så er billedgenerering, man laver? Fordi nu lærte jeg lige, at teksterne, hvis de ligger langt nok væk fra originalværket, som det så hedder, så må jeg gerne bruge det. Men hvad nu med alt det her billedgenerering, hvor jeg kan lave billeder fra bunden? Hvad er rettighederne der? Også hvis jeg bruger referencebilleder, altså bruger et billede til at skabe nye billeder ud fra. Hvordan er spillereglerne det der? Og det er helt sikkert noget, jeg kommer til at spørge dig om i en anden episode. Men med det vil jeg altså lukke den ned. Det var dagens afsnit af Marketingsnak. En samtale, som forhåbentlig har gjort folk lidt klogere på brugen af AI, ChatGPT, Grok, Gemini, hvad de nu alle sammen hedder. Og med det, Benjamin, tak for i dag. Tak for i dag. Vi tales ved. Vi tales ved. Hej. Det gør vi. Hej.